Lotte, er du klar? 1, 2. Det var mig, der fandt Troels. Han er jo desværre afgået ved døden. Der er nogen, der har lavet ham til krotonger. Så nu er Troels mere tør end nogensinde. Og jeg er utrolig ked af det. Jeg skal fortælle noget. Tør Troels, han er død. Han er blevet så tør. Og så er han væk. Jeg kommer bare til at savne Troels helt vildt. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre uden ham. Jeg kan slet ikke. Det har bare været en del af mit liv, siden jeg mødte ham. Ej. Jeg kan sgu huske Troels som den her tørre Troels der. Han kan sgu aldrig smøre igennem, du. Så han død, eller hvad? Så jeg kan huske Troels som vi har kendt hinanden længe, siden vi var børn. Jeg kan huske, at han var en lille toastbrød der i, ja, og han stadigvæk lå i pakken, vi gik jo i brødkassen sammen, ja, Troels.